Hej YouTube, velkommen til weekendugen. Den her weekendugen, vi går noget med basketball. Vi noget basketball, måske noget regnestykke, jeg ved ikke. Men der kommer noget på lørdag. Lige nu, så vi kommer klar til weekendugen. Derude, der skal være weekenden. Det betyder, der kommer basketball. Så er vi en afsnittene. Så lige nu så nogle af dem, vi kan nogle vil optage cirka en god episode ud. Men lige nu vil komme nogle masser af slags klip og alt muligt vil komme op. Når det er weekend uge, skal huske holde tallet 10 eller 9. Men tallet 9 eller 10 til at forberede sig på 12 klokken, som kommer op. Er det aften 4, der kommer op på tidspunkt? Jeg må lige få klædet den og få den, jeg må lige få lavet den og hvad skal det hente om. Så skal jeg mig en hardlight video. Så skal jeg måske lave min hardlight plug, så jeg tænker. Så jeg slutter videoen af her. Husk at like og husk at følge kanalen. Husk en kommentar. Så det er det.